Så er vi kommet til Bogø og skal finde Jack, som laver noget, der hedder tonsebold og discogymnastik, som vi lige har fået nys om på kanalen, så jeg er meget spændt på, hvad... Ja, hallo. Her er der så et glimt af, hvad der venter. Må det ikke Jack, der har gang i røg og disco-musik allerede? Hej Jack. Hej, jeg filmer allerede. Anders fra kanalen. Hej Jack. Hej, godt at møde dig. I lige måde. Du er i gang med at sætte op, ja. Hvad er du ved at sætte op til? Jamen, til tonsebold. Tonsebold, det er jo det, vi har hørt om. Hvor lille bit måned, så kan vi lige bruge det første. Ja. Skal vi bare gå lige på så? Det kan vi. Jeg ser røg og hører diskomusik, og du laver tonsebold og diskomotion. Ja. Og det har vi så fået nys om på kanalen, og jeg er lidt nysgerrig, hvad... Du får lige den her på. Jeg er helt sikker. Vi snakker bare videre imens. Kan jeg hjælpe med? Ja, kan du hjælpe med at sætte på det? Yes, skal du. Det betyder ikke alverden, når vi er indenfor, men så har vi super lyd, ikke? Sikkert. Tak, Jack. Der fik jeg trykket på landet, tror jeg. Ja. Så, går en anden. Allerførst skal vi jo spørge, hvad er det for noget, du har gang i med det der gymnastik? Jamen altså- Det omkring det? Det er familiemotion. Familiemotion? Ja. Lavet til, at alle gerne skulle kunne få noget ud af det samtidig. Ja. Så i stedet for, at de voksne dyrker motion, og børnene kigger på, Ja. eller omvendt, børnene dyrker motion, de voksne kigger på, så kan alle være med. Ja. Og det er strikket sådan sammen, så det er sådan set ligesom almindeligt stikbold. Men i stedet for, når man så dør, så sidder man stille, så laver man træningsøvelser. Ja. Så man laver 8 gentagelser af en eller anden øvelse, der passer til ens eget niveau. Ja. Armbøjninger, mavebøjninger, englehop, hvad man nu kan finde på. Og til sidst så bliver man så træt, så man bare står og klapper i takt. Ja. Og så tilpasser man det bare til sit eget niveau. Sådan, så hvis du har dårlige skuldre, eller man laver armbøjninger og knæ, ikke squats og sådan nogle ting. Ja. Og så kommer der flere og flere bolde i spil. Ja. Musikken bliver vildere og vildere. Og så til sidst, når vi er fuldstændig færdige, så slutter vi af med åndedrætsmeditation og fællesudstrækning. Men det gør I også? Yes, Så man får også kommer for pulsen helt ned til sidst. det gør man nemlig. Er det en vigtig del af det, eller hvad? Ja, det synes jeg. Det skulle gerne så ligesom være sådan det hele, men også både for børn og voksne, kan man sige, ikke? Så man også lige prøver at mærke sig selv bagefter. Og vi starter selvfølgelig også med grundig opvarmning, så der ikke er nogen, der bliver skadet. Og vi har jo lige opdaget det, men vi har jo snart lidt sammen, vi to i går. Og der sagde du noget med, at du har lavet det i 3 år. Ja, det passer. Jeg mener, det er 3. sæson nu, ja. Så skal vi jo huske at spørge om, hvad det egentlig, der gjorde, du gik i gang med det. Jamen, det kommer så faktisk for mange år tilbage. Ham den ene kronul, der render rundt der, det er min søn, der hedder Max. Og der er en søn derovre. Ja, Han er i gang allerede. ja lige præcis. Ja. Og vi savnede bare en aktivitet i weekenden, hvor vi alle sammen kunne være med. Ja. Og så satte jeg mig ned og tænkte lidt over, hvad er det egentlig, man har lyst til som voksen, og hvad synes man er sjovt som barn. Og så prøvede jeg at finde noget, som med minimal indsætning i regler, at alle bare kan være med, og så bare give den fuld skrald med det samme. Og de fleste har jo prøvet at spille stikbold, når de har gået i skole og sådan nogle ting. Det er sådan et rimelig simpelt koncept. Ja. Og vi Der er næsten ikke stikbold for det. vi gør det stadigvæk over i Max's-skolen nogle gange, men Det er de magteskole. det gør det. Men det der jo er, når de kommer op i de større klasser, så har de ikke så tit adgang til en hal. Ah, Og så er det jo meget udendørs motion, og det er jo også fint nok. Ja. Men her i vinterhalvåret, når det er kedeligt vejr, så har det med at rykke ind og blive til en iPad i stedet for. ja. Og det er også, jeg holder det i vinterhalvåret, netop for at få folk ud af stuerne og få ud og give den gas i stedet for. Og hvor tit gør du det i vinterhalvåret? 1 gang om måneden i vinterhalvåret. Ja. Og hvem er det egentlig for? Jamen det er for alle familier. Der er simpelthen, altså den yngste vi har, der kommer tit er 2 år gammel. Og nogle af de ældste, der kommer, jamen det er bedsteforældrene. Det er sådan noget 65. Så familier, det er også de ældre. Ja, det er det. Jeg har også holdt det for et polterappen på et tidspunkt også. Så det kan man jo tilpasse med På Bogø ligesom jer for at gøre det. overhovedet ikke. Kom Det er fra alle hjørner af kommunen og prøve. for alle. Vi har jo rigtig mange sommerhus på Bogø. Så selvom man ikke er medlem af Bogø Idrætsforening, det håber vi selvfølgelig, folk gerne vil være. Ja. Men så er man mere end velkommen. Vi vil bare gerne have, at der kommer så mange som muligt at røre sig. Ja, jeg snakkede med nogen over i Stege i går, hvor jeg jo bor, og altså, de kendte det ikke. Nej, Og du sagde det med 3 år, så tænkte jeg, det er lidt interessant. jamen Det er det jo kan lidt være anderledes, det. end at gå til badminton eller Det er det. idræts fodbold eller noget. Præcis. Og det var også en af parametrene, der var vigtige for mig, at det skulle ikke være noget med point og konkurrence på den måde. Det skulle bare være leg. Altså, og især også for de voksne. Altså det, jeg nyder allermest, det var at se nogle af de der voksne, hvor de lige sådan har kølet lidt af og løstet lidt op. Så er det altså dem, der laver de vildeste koldbøtter og sådan noget, når vi har bygget banen færdig. Ja. Det er det, jeg synes, der er det allerfedeste. Nå, det er de voksne simpelthen. Ja. Det er så hemmeligheden ved det. Man tror måske, det er børnene, men de voksne får også mulighed for at lege Lige præcis. og motionere. Nemlig. I høje gear eller hvad? Ja. Lige præcis. Og det er også det, der er mit motto. Det er, at man bliver aldrig for gammel til at lege, men man bliver gammel af ikke at lege. Så
Nu har jeg opdaget, at du har den her tonsebold hjemmeside. Ja. Og der er jo også noget med, at du er en kung fu-mand jo. Kalder du det. Så det er ligesom om, der er noget mere i det, end selve det at slå koldbønderne, kan man sige. Er det ikke rigtigt? Om det er der også. Ja. Altså hvis man skal gå ned i nogle lidt dybere lag, jeg har bare kaldt det mental kung fu. Hvis man sådan skulle oversætte det til dansk, så er det jo mental evnemestring på den måde. Ja. Der er ikke noget kampkunstelement henover det. Jeg har selv dykket kung fu for nogle år tilbage. Ja. Men altså, vi lever i en verden med rigtig mange sociale medier og sådan nogle ting. Ja. Så det aspekt af det er meget med mental robusthed. Ja. Og prøve at blive opmærksom på, hvordan ting prøver at påvirke en. Om det er ens telefon eller medier, eller hvad vi kan sige. Ja. Og det er ikke sådan noget konspiratorisk pjat overhovedet. Det er simpelthen fuldstændig lige ud af landevejen, at de fleste ting i vores dagligdag, det er lavet af adfærdsdesignere, fra du står nede i de lokale supermarkeder, der står slik ved disken, til alle mulige andre ting, der hele tiden prøver lige at få dig til at gøre noget, der måske ikke er i dine interesser, men i deres interesser. Ja. Så man kan sige, der er sådan flere retninger. Eller hvad? Der er adfærdsaktivist. Ja, lige præcis. Også i dine tekster. Ja. Så det er det, du snakker om nu, det handler om, eller hvad? Ja, lige præcis. Ja. Meget sjov størrelse. Jeg har ikke set den før. Nej, det er også noget, jeg selv har fundet på. Ligesom du også set har opfundet tonsebold. Ja, det er det. Nå, godt. Men lad os bare starte med det. Hvordan starter sådan en runde, Jack? Jamen altså, vi har en masse bolde. Dem kan jeg lige hente. Ja. Jack, han løber. Det ligner fodbold, Jack. Ja, men det er sådan nogle skumnåle. Nå! Er det opvarmningsbold, eller hvad? Nej. Det er sådan, så det går ondt, når man bliver ramt af dem. Nå, selvfølgelig. Det er jo stikboldsboldene. Yes. Ja. Så og det er inde i midten af det hele. Ja. Så der giver vi bolden op. Ja. Og så starter vi med et lille antal bolde. Og så er jo flere folk, der er. Jo flere starter vi med. Men så kommer der flere og flere bolde i spil. Ja. Og så til sidst, så kommer der den, vi kalder tonsebolden. Ja. Hvor at, hvis du bliver ramt af den, så skal man lave 1 burpee. Men hvis den bliver grebet, så skal du lave 4 burpees. Og burpee, prøv lige at vise os den. Jamen burpee, det er bare helt ned. Ja. Handen kan. Og så op og klap. Okay, lav 8 af dem derhjemme. Ja. De er gode. Så det er dejligt hårdt til sidst, når man har været i gang en lille time der. Ja. Så, og så kører vi i rundt, der er sådan 4-5 numre eller sådan et eller andet. Så holder vi en lille drikkepause, og så kører vi igen. Ja. Og så bliver musikken vildere og vildere, og hurtigere og hurtigere, flere og flere bolde. Og, ja. Hvad er der? Er der nogle forhindringer? Er der noget, vi skal se, eller hvad man laver på madrasserne? Jamen, det er fuldstændig frit. Altså, de fleste, de laver jo koldbøtter og hopper, ikke? Og så er det hele jo lavet sådan, så jeg kan styre det via mit ur. Og så jeg kan tilpasse numrene, og røgmaskinen, den er også trådløs. Ja. Så altså, jeg kan styre det hele, mens jeg selv render rundt og deltager. Ja. Så der er også meget fri leg i det. Det er kun fri leg. Kun fri leg? Der er ikke nogen, der kommer efter nogen, hvis ikke de har lavet 8 gentagelser. Jeg synes, at man skulle lave nogle faste runder, ligesom cirkeltræning. Ja. Det er slet ikke overhovedet ikke. Det er bare, du kan sige, stikbold på en sukkerrohrfangebane, ikke? Ja. Min drøm var jo, at man kunne få nogle reb, så man kunne svinge sig også og sådan noget der, men... der er ikke reb? Nej, men det vil nok også måske blive lidt for vildt, at folk vil klonke sammen og sådan noget, ikke? Ja. Nå, fedt. Nå, det lyder sgu godt. Ha' en rigtig god træning. Jamen, mange tak. Hej Mads og Frederik. Hej. Frederik, du har været her før. Far Mads, det er første gang. Det er første gang, det er debut. Hvad har du fået sagt for far med herovre? Okay. Vi skulle afsted sammen. Du laver noget? Ja. Og hvorfor er det, for I så lige valgt det her? Hvorfor vi valgte det, Frederik? Vi kender Max og Jack, ikke? Og for... Det er en legeomkring, og så mødes vi her. Ja. Og så for at bevæge sig. Ja. Og for at have det sjovt. Ja. Og så egentlig fordi vi laver alt muligt andet i weekenden. Og så er det meget, meget længe siden, at Frederik har været tonsebold. Og nu vil vi gerne bakke om det også. Ja. I kunne jo også have taget til badminton, eller... Du har taget svømmehallen, eller... Det er lige præcis det her. Er der noget med det, I har tænkt over? Er det fordi, vi gerne vil være sammen med nogle venner, ikke? Ja. Og så er det nok noget med en masse mennesker, man kender, der kommer her. Og det er det også. Ja, og så er det selvfølgelig, fordi vi godt kan lide bevæge os. Ja. Jeg er ked af, at jeg ikke selv skal prøve det, men jeg kommer tilbage en af de andre gange, fordi... Ja, det må du gøre. Jeg har ikke... Der, hvor jeg bor, der har vi ikke sådan en gang, tror jeg. Er det rigtigt? Nå.
Ikke på den. Ikke på den måde, nej. Nej. Så det er noget med at bevæge sig også, ikke? Kan du lave en armbøjning? Og en squat. Det gik Sådan der. godt. Yes. Så det er jo alle mulige øvelser, vi laver her også, ikke? Ja. Så Nå, du ved godt lidt om det, kan jeg høre. ja, for vi har tit været derinde og kigge lidt ind. Men det var, at regnet var mindre, og der turde vi ikke rigtig være med. Nej. Så nu tør vi godt, ikke? Nu er vi klar. Ja, nu er vi så klar. Ikke? Hvor er det godt. Ja. Det er så fint det her. Tak for det. Selv tak. God træning. Tak. Det kan godt være, at jeg spørger lidt imens, Max. Du er simpelthen Jacks søn. Og du hjælper ham. Gør du det, fordi jeg er her, eller plejer du at hjælpe ham med ham? Jamen altså. Så må han være en stolt far, hva'? Ja. Så det er sjovt at lave tonsehalløj, Max? Ja. Hvorfor egentlig? Fordi at man sådan... man får meget motion. Jeg kan godt lide at høre musik. Ja. Ja, der er gang i musikken. Kan du så bedst lide disco, eller heavy, eller pop, eller hvad, ved du det? Altså, jeg kan godt lide bassmusik, og så også rap. Bassmusik? Ja. Og så rap. Ja, og bassmusik nu, der er det der tunge beat, ikke? Som man kan sådan mærke ind i maven, ikke? Det var nemlig. Ja. Nå, fedt. Har du så dine venner med herovre, når I er her? Ja, altså, nogle af mine venner kommer i klasse, kommer næsten hver gang. De bor alle sammen i bordet her. Ja, det er jo det. Nå, dejligt. Så det er noget, I laver sammen? Ja. Dejligt at se så mange søde mennesker, og velkommen til Tonsebold. De fleste de kender det jo godt, men vi tager det bare lige for en god ordens skyld programmæssigt her. Vi starter med opvarmning, så spiller vi tonsebold, og så laver vi åndedrætsmeditation og strækker ud. Så reglerne er meget, meget simple. Det er ligesom stikbold, men i stedet for at sidde stille, når man dør, så laver man 8 træningsøvelser. Og det kan være fuldstændig, hvad man selv har lyst til. Armbøjninger, squats, mavebøjninger, stor klap sprallemand, fuldstændig lige meget, bare man bevæger sig. Og så starter vi med at varme op, så vi ikke får nogen skader. Så tager vi den ene arm. Anden retning.